What up boys, vi er tilbage igen. Vi er tilbage til, at EA, de skal skuffe os, fordi vi skal åbne pakker i dag, så lad os nu lige se, om EA de rent faktisk er gravmilde. Jeg tvivler. Har du, ligesom jeg, også en lille penge? Så kan du købe billige og sikre FIFA 23 coins på utnice.com. Der er link til hjemmesiden i beskrivelsen. Husk at bruge rabatkoden Krause for at få 5% rabat. Men ja, som I kan se her, vi har 33 pakker liggende, der bare skal åbnes. Og hvis vi hopper igennem, så bare lige for at tage et kig på, hvad der er. Lidt forskellige, sådan lidt mindre pakker, men også noget, altså sådan 100k pack her, okay, fair nok. Vi har altså også nogle af dem her, dem glæder jeg mig til, hvis vi kommer herhen af. Vi har de her pakker med 20 spillere, 82 plus, der har været de her swaps, og så videre, der har været det her Future Star swaps. Jeg lavede den her, hvor jeg får 10 gange 85 plus, og så lavede jeg den her også længere hen, hvor jeg får en spiller fra Future Stars holdet. Så det skal nok blive spændende, og så har vi den her World Cup. Icon Pack, der har, eller ja, den gamle bare Icon Pack, den har ligget her i 40 år efterhånden, og jeg tror, jeg har sagt det i sådan 5 forskellige videoer, vi nok snart skal åbne den, men I promise, vi skal nok snart åbne den, okay, bare roligt. Men ja, lad os egentlig bare starte fra den ende af, og lad os se, hvad EA rent faktisk har gemt i posen til os. Lad os se, hvad vi får her, et board, og der kommer også en lille walkout, en lille cheeky walkout, let's go, vores første gode pod, det her, det jeg tror faktisk, var den 4. eller 5. pakke, jeg åbnede, så i de andre har ikke været bort. Det har været meget skuffet i de andre packs. Men her får vi altså endelig noget. Jeg kunne se kameraet gik lidt skævt ind. Let's go. Ellers ligger der virkelig faktisk overhovedet ikke noget andet godt i pakken overhovedet. Men stadigvæk decent. Dejligt venlig. Trods alt relativt kort inde i pakkeåbningen her. Ja, vores femte pakke var det der. Trods alt får noget, der faktisk er værd at vise. Det er altid noget. Der er stadig mange pakker endnu. Der er den her lille guldspillerpakke, hvor som jeg kan huske min kæreste Lene åbenbart troede, at der har man proppet sådan små spillere ind. Sådan højdemæssigt, ja, men der var ikke noget godt i den der pakke der, og vi har så mange af dem her, så der er de her trospillerpakker her. Altså, der er no chance, vi får noget, der er godt i dem heller, ja, enough set allerede lige der, altså. Men okay, nu har vi så en to sjældne guldspillerpakker, uha, vi stemmer lidt op, kan vi få noget godt her dog? Nej, vi kan simpelthen ikke engang få, vi får en fucking lip. Jeg vil bare gerne vide, hvorfor EA har valgt og gøre sådan her. Prøv at høre, fair nok, man gerne vil have de her i spillet. Men hvorfor har du lavet dem til sådan en slags special card? Og hvorfor har du gjort, at de er fucking rare? Hvorfor? Jeg vil bare gerne vide, hvorfor. Ja, jeg føler så lige, at jeg har åbnet sådan 20 pakker i streg nu. Og jeg har ikke fået noget, der har bare været i nærheden af godt. Lige siden det sidste, I så der. Så det, ja, det har været pretty much, som I ser i pakken her faktisk. Perfekt eksempel på, hvad det er. Der ligesom er foregået indtil videre, så hvis I er i tvivl, det er det her. Det er Morata. Det har været Morata i samtlige pakker. Ikke Little Morata, men jeg mener, det har været shit. Fordi Morata er lige med. Shit. Jeg prøver at lave en joke. Men nu kan I se, det er en 25k pack, en 100k pack, og så har vi alle de her pakker, hvor der basically bare spiller i. Altså, jeg kan godt lide, hvordan vi sådan har rampet det op. Også med, at vi før kørte sådan, vi havde en tospillerpakke, så havde vi en sjælden tospillerpakke, så havde vi en sjælden tospillerpakke med 81 plus. Nu har vi en tospillerpakke med 83 i plus. Okay, vi tager lige sådan the whole evolution. Spørgsmålet er, om det bliver meget bedre, det vi får. Nej, det kørte det nemlig overhovedet ikke. Men får vi her en Pimil Højbjerg? Ja, ja, lige præcis. Det blev ikke nærheden af at være bedre. Altså, Jesus Christ. Hvad så med den næste dog? Come on, igen. Plus 83. Kan vi rent faktisk få noget der over 83? Selvfølgelig kan vi da ikke det. Selvfølgelig kan vi ikke det. Hvor skulle jeg også have fået den idé fra? Jeg glæder mig til at åbne mine andre packs, de der sådan 10x85 plus, eller hvad fanden det er, hvor der bare ligger 85 rated spiller hele vejen. Jeg kan simpelthen ikke magte det. Wow, stop lige en halv, mine damer og herrer. Det er da lige blevet tid til, jeg skal fortælle jer om vores dejlige sponsor på kanalen. Det er enibet.com. Betaler sponsoreret indslag, det her skal siges. Og hvad er enibet.com? Der er måske nogen af jer, der ikke ved det endnu. Der er måske nogen af jer, der ikke har prøvet at handle herfra endnu. Jeg kan virkelig, virkelig anbefale. I hvert fald, hvis vi står og mangler ting til. Jamen, I kan se det her, brother. Altså, deal of the month allerede der. Du kan gå ind og kigge. Du har mange forskellige spil til både PlayStation, Xbox, computer, you name it. Hogwarts Legacy. Come on, man. Du kan finde det her inden ting til alle mulige forskellige spil. Og det du også kan, det er, at du kan for eksempel, som jeg plejer at gøre, gå ind og købe PSN-kort. Herfra, altså gift cards, gå ind her for eksempel. Nogle gange er det billigere at købe herindefra, for eksempel kan du få 400 kroner
for 66 euro. Det er nok ikke billigere, men hold øje med dealersne herinde, fordi der er mange gange, hvor det rent faktisk er billigere. For eksempel her, du kan få 500 kroner for 59 euro, det er jo nok billigere det her. Hold øje med det i hvert fald, fordi ofte så er det faktisk billigere at købe det herinde fra, end at købe det hos PlayStation, sælge plads eller gøre det, også med PlayStation Plus osv. Så tjek det ud. Som altid, kæmpe stort tak til Enable for at sponsorere kanalen her, og ja, lad os bare komme tilbage til pengeordningen. Yay! Hvorfor lød det så hype? Det ved jeg ikke, men lad os komme i gang. Så lad os se, vi prøver den her 8 spillere med 81 i plus, og vi får, vi får Ruben Dias! Ja, problemet er lidt tvivl, det er godt, fordi at den her, jeg tror, at den her pakke er untradeable. Ja, okay, jeg vil godt lide, at han kommer gående ind sådan 40 sekunder senere og kigger på uret. I hvert fald en mand, der ikke havde travlt, han i hvert fald misset, hvad for klokken var. Klokken var, gå ind på skærmen tid. Problemet er lidt, at Ruben Dias, tror jeg allerede, jeg har en liggende i klubben. Og den der pakker nok untradeable. Ja. Yeah. For fuck's sake. Så med andre ord, før jeg kan fortsætte, jeg er vitterligt nødt til at gå ind og lave en SBC, hvad jeg kan bruge. Der er no chance, at det skatter noget, der fisk ved Ruben Dias. Vi er nødt til at lave en SBC. Later. Så igen, 8 pakker tilbage. Eller 7 er der, fordi den her, den gemmer vi, som sagt. Hvad skulle man starte med? Den her 10, ja, 10 tjener spiller på 82+. Lad os prøve den. Lad os se, om der rent faktisk kommer et eller andet godt ud af det. Vi starter med italiensk, det ser ikke super godt ud, men vi får en showfisrater, det er Racci. Han kommer flyvende ud som en Bugatti. Comedy. Og ja, det var nice. God start. Kan vi vide, om der ligger noget andet spændende i en Bonucci Tadic? Nej, der var ikke noget andet spændende i overhovedet. Men lad os bare tage den her. Lad os tage den her 100k pack. Og lad os få det overstået. Der står der en garanteret 84+, og vi ved altså godt, at vi får en 84+. Den er ikke længere. Okay, 85+, ja, 85+, det er gavmildt af jer i en, tak. Mange tak, simpelthen. Hey, og vi får en inform os. Let's go. Holla back. And I ain't no holla back, girl. I ain't no holla back, girl. Jeg er 100% ikke den første, der har lavet en joke, men vi går med den alligevel. Vi får også en fed Foden. Og ikke rigtig det helt store, udover det faktisk. Nacho, Inigo Martinez. Oh shit, der er simpelthen en side mere. Der var så mange spillere i. Nej, okay, der var ikke noget godt. Så lad os tage den her nu. 10 spiller 82+. Det var okay, før vi fik en walkout. Det ligner ikke helt, det er det samme igen. Er det en Serge Gnabry? Det er en Serge Gnabry. Okay, vi får en inform. Igen, decent. Og vi får... Det jeg synes bare, der er så vildt, det er, at det er altid de samme spillere. Jeg forstår ikke, at det er Tienemans, det er Oya Sabalde, David Silva, det er Diego Carter. De ligger i alle pakkerne, selv Aller. Det er de samme spillere i hver eneste pakke. Jeg kan ikke rigtig forstå det, faktisk. Der må være en eller anden... Altså, du kan ikke komme og fortælle mig, at EA bare har lavet en pack-way, der bare siger, at der er 44 spillere, men Tielemans får du i hver pakke. Alle andre 44 spillere. Nah, fuck that. Jeg synes, det er vildt egentlig. Men ja, anyways, vi har en pakke med 20 spillere, 82+, 10 spillere, 85+, 5 spillere, 84+, og det her, Future Stars. Den her Future Stars pakke, så lad os lægge ud med den, hvor vi får færrest spillere i. 5 spillere, 84+, alle sammen. Jeg kan se en walkout til at starte med. Bliver det godt? Bliver det... Ej, det bliver en Alisson! Det er fucking gavn, det der! Jeg har lige brugt Alisson. Jeg har haft Alisson som låst i klubben i 40 år, altså. Jeg har lige brugt ham i den her SBC, hvor jeg også smed Ruben Dias ind. Så vi får ham bare igen! Ja, tak! Men hvad? Brugte jeg ham ikke? Brother, jeg har det sygeste mindfuck lige nu. I swear to God, jeg brugte Alisson. Det har jeg åbenbart ikke gjort alligevel. Ja, så det der rent faktisk skete, det var, at jeg havde egentlig sat Alisson ind på truppen, som I kan se her, men jeg skiftede ham ud som en af de sidste spillere, så jeg brugte ham ikke alligevel. Ja, nice. Så var det ikke særlig smart, at jeg sad og prøvede at spille smart der, vel? Fuck. Så laver vi lige en SPC til så. Later. Okay, jeg kommer lige til at skippe en pakke, så ligger der bare lige en... Okay, min stemme for haste, så jeg kan komme op i... Jeg prøver at lave den der sang. Okay, det gik overhovedet ikke. Lad os bare skynde os videre. Så har vi så kun 3 styks tilbage nu. Lad os starte ud med faktisk at tage den her Future Stars, fordi jeg er faktisk mere spændt på, hvad vi får i de her to her i stedet for. Så tager jeg vores Future Stars, lavede dem som sagt for med de her hvad fanden hedder det, swap tokens, man kunne lave. Lad os se. Om der gemmer sig allerede godt i, det kan jo være både super godt, og det kan også være super skidt. Hvem får vi her? En højre wingback? Ja. Ja, det er lige præcis.
Lige præcis. Det er derfor, jeg vil væk med pakken, for jeg var sådan lidt, bro, der er no chance, vi får noget godt her i overhovedet. Det kan jo være hvem som helst. Vi får så fucking single. Og det er sådan lidt kort, kortet ser jo faktisk okay godt ud, ikke? Men ja, så var det heller ikke mere spændende end det. Så jeg håber, det bliver lidt mere spændende i de her to packs til gengæld. Vi starter ud med den første 20 forskellige spillere, der er alle sammen 82 plus. Please, I er bare et eller andet decent. Den bedste, vi får, er en Milinkovic-Savic, som er en walkout. Det er okay. Jeg havde måske hoppet på en lille smule bedre, men ved du hvad? We'll take it. Lad os se, om der er noget andet. Der er i den enden af rate, og så skal vi helt ned i 84 allerede med Sergio Ramos. Okay, det var ikke sådan super godt. Ricardo Pereira, Fabianski, okay. Det var faktisk ikke super, super godt det her. Og så har vi altså her med den aller sidste pakke. Jeg brugte 15 swap tokens på at lave den her. Jeg brugte de tre sidste, jeg havde på den der Future Stars. Det var i hvert fald waste. Jeg håber ikke, at de her 15, jeg har brugt, som jeg har grindet for. Jeg håber ikke, de går til spilde. Lad os se, hvad EA har givet til os. Please, EA, vi får en inform. Spændende. Højre bak. Oh, vi får faktisk en De Lorenzo. Det er faktisk et virkelig godt kort. Virkelig en god højre bak at have liggende. Fair play. Det er en mand, der allerede er travlt. Laver lige kigger ned på uret. Fair play. 85 plus, jeg er stadig spændt på, hvad der så ligger ud over det. Det er ni andre spillere, alle er 85 plus. Lad os se, hvad de har gemt til os. Vi får... Holy fucking shit! Brother! What the fuck? Det er jo insane det her! Vi får en Joshua Kimmich, Kroos, Transacni, Lukaku, Jordi Alba, Romo Moreno, så får vi altså også igen en lås for dig. Det er det der, jeg siger dem igen. Det er de samme spillere, man får hver gang. Jeg ved godt, det ikke er uendt. Det er ikke særlig mange spillere, der er 88 og 90 rated. Men hvad er chancen for, at jeg har fået Ruben Diaz en tredje gang på den her, i den her video, eller sådan noget i den stil? Altså, vi får Van Dijk, som også allerede har låst. Vi fik Alisson, som allerede har låst. Altså, what the fuck, bro? Altså, what the fuck? Men ærligt. Ærligt talt ikke. Taget i betragtning af, at vi ikke fik nogen special cards ud over Di Lorenzo, så synes jeg faktisk, det er en W-pack. Faktisk fint godt. Igen, jeg skal lige ud og have lavet en SBC, så jeg rent faktisk skal gemme Van Dijk og Ruben Dias i klubben, men det får vi da lige hurtigt gjort. Men ja, bror, under alle omstændigheder, så vil jeg faktisk sige, det endte faktisk med at være en ret decent pack opening, det her. Det var ikke noget, hvor jeg sådan er helt op at køre og tænker, wow, vanvittigt. Men jeg er faktisk ret godt tilfreds, specielt med den sidste pakke der. Den reddede virkelig den her pack opening for mig, så det var faktisk virkelig decent. Så ja, men det var her. Det var det for den her video her. En lille hurtig pack opening, hvor jeg egentlig bare lige havde lyst til at åbne sådan. Det jeg havde liggende, så ja, jeg håber I nåede at se med her. Hvis I gjorde, smid like på den. Tak for at se med alle sammen. Peace out.